Julemanden er forsvundet. Betjent Jensen er på sagen, og i sidste afsnit så vi, hvorledes det, at loftnæsten blev anholdt på det groveste, mistænkt for julemandsmord. Den lille rotte spiste sig selv ihjel i risengrød, og i dette afsnit tager hele sagen en uventet drejning. Først så mødes vi atter med betjent Jensen på hendes kontor. Hej, der er kommet noget nye beviser i sagen. Makale er gået bort. Jeg har spist for meget risengrød. Vi har fundet hans dagbog. 1. januar. Loftnissen sad hele dagen i dag og hulkede. Vi havde spist af hans grød, og han sad i 5 dage og græd. Det var godt nok lang tid. Det er jo et meget tydeligt bevis for, at loftnissen faktisk ikke har været, altså haft noget at gøre med julemandens forsvinden, fordi han har haft så travlt med at græde op på sit loft. Måske er jeg bare lidt hård ved ham. Ud fra det her, der kan vi jo helt klart udelukke, at det er ham, der har været involveret i julemandens forsvinden. Efter at have trøstet betjent Jensen, leder vores journalistiske arbejde os til at opsøge Nancy, talskvinden for levende legetøj. Skal vi komme i gang, eller hvad? For helvede. Efter Claus han døde, ikke også? Så har der sgu ikke været helt ro på heroppe på Nordpolen. Der er en masse fyrede næser, der er utilfredse, og der er folk, der ligesom masser sig ind, hvor de ikke hører til. Kender du påskeharen? Han har fandme været misundelig på den mere populære højtid i fucking mange år nu. Jeg vil snakke med ham, hvis jeg var dig. Pis nu af. Velkommen til. Det her er mit påskepalads. Ja, vi er jo ved at tage billeder til næste års påskekalender. Jeg er omvælden, kan man sige. Så, hvad synes du? Går det meget godt, synes jeg. Det var godt. Det smager virkelig godt. Det smager virkelig godt. Fuck, hvad er god. Kan du ikke, jeg føler mig altså ikke lige helt floppy nok, kan du ikke lige pjusk mig lige, pjusk min ham, kan du ikke lige, tak. Det er svært at være kanin med en hang til chokolade, og hele tiden opretholde en påske har facade. Heldigvis så har jeg mig en lille nisse pige, der slikker mine chokoæg og ved, hvad hun skal sige. Påskeharen, din pels, den er så fluffy. Fyld mig med chokotoffi. Påskeharen, din pels, den er så blød. Hvad har jeg gjort? Din dumme kanin! Bare for at være lidt lækker. Jeg forstår det ikke. Jeg har jo ikke... Altså, hvis sexighed er en forbrydelse, så anhold mig. Au. Ej, jeg har faktisk ingen mane til. Giv mig den anden hånd. Op og stå. Altså...
Kristus! Hej! Hej!